skal vi, de skal have et eller andet nu. Ja. Til deres fødsel. Det er interessant, det er bare så traditionelt, ikke? Altså, ja. Det er jo altid det, man laver. Ja, men det er jo... Ja. Hvad skal vi så lave? Skal vi danse nummer, sagde du? Kan du danse? Jeg kan lave breakdance. Ja, det var god. Ja. Jeg optrådte i fjernsynet med det. Ja, du har spillet trommer hele vejen. Det kan vi jo godt. Der i hvert fald fem gange. Så den synes men der er stadig ikke blevet spillet trommer fem gange. Ja, det er rigtigt. Ja. Så breakdance og trommer. Ja, hvad kan du sige? Du har noget med numsedans. Det var så flot svært. Den synes jeg skal med. Og Heidi? Du føder på dag. Ja, det skal jeg lige have live show. Du kan mavedans. Ja. Jeg filmer. Hvad med en sang? Jeg har det. Ja. En vittighed. Vi kunne synge White Christmas. Min far er så glad for den. Det er rigtigt. Og vi nærmer os jo faktisk. Ej. Jeg synes, min mor skal have en stripper. Hvad med at skrive en sang? På... hebraisk. Emma, du har smør på panden.
Jeg går ind i seng. Hvordan? Ja, har det sgu! Guderne skal vide, vi har kaldt hinanden lidt af hver. Med det temperament som dit og mit, kan det nogen gang være svært. Jeg går mod mit barndomshjem, ned ad gaden som jeg kender så godt. En gang var det hele verden, pludselig virker alting så småt. Og selvom vi er skændtes og skabt os, dumme ting og bragt os langt fra hinanden, ja. Og vi kan blive ved med at kæmpe og nogle gange glemme det. Men ved du inderst inde at, hey, du kan se det dybt i mine øjne, selvom jeg ikke siger det ofte nok. Du kan se, jeg altid står lige her til mit hjerte siger stop. Mennesker kommer og går, men du vil altid være midt i mit liv. Jeg vil elske dig for evigt, og hvis du nogensinde var i tvivl, ja, så ved du nu, ja, så ved du nu, så ved du det i hvert fald nu. Ja, så ved du nu, ja, så ved du nu, så ved du det i hvert fald nu. Vi har travlt til hverdag og lever vidt forskellige liv. Og der kan gå flere uger, hvor jeg glemmer at ringe eller skrive. Men nu hvor vi er samlet her, er det som om der ikke er gået en dag. Jeg ved, at lige meget hvor jeg ender hen, vil du altid tage mig tilbage. Og selvom vi har skændtes og skabt os, dumme ting har bragt os langt fra hinanden, ja. Og vi kan blive ved med at kæmpe og nogle gange glemme det. Men ved du inderst inde at, hey, du kan se det dybt i mine øjne, selvom jeg ikke siger det ofte nok. Jeg altid står lige hen til mit hjerte siger stop. Mennesker kommer og går, men du vil altid være midt i mit liv. Jeg vil elske dig for evigt, og hvis du nogensinde var i tvivl, hey, ja, så ved du nu. Til dig, det var bare ord. Og lige meget hvor i verden du er, så er det der jeg bor. Og ser du verden er så stor, at det er så nemt at fare vi. Men når jeg ser på dig, ja, så finder jeg vejen hjem. Feel.